Vi skal se på den sidste opgave, hangar-opgaven. Og her har vi fået angivet en funktion fx, ser nu sådan her ud, som den røde graf her. Og den angiver altså en hangar set forfra, altså det vil svare til tagryggen af hangaren her. I det her koordinatsystem. Og så bliver vi spurgt, hvor høj og bred er hangaren, det vil altså sige, at vi skal finde afstanden her, det må være højden, og afstanden her, som må være bredden. Det skal vi løse nogle ligninger for. I hvert fald den sidste her skal vi jo finde ud af, for hvilke x-værdier er funktionen her 0. Det kan man jo prøve sig lidt frem med. Man kan se, få løst de her ligninger. Det skulle gerne gå op. Så bliver man spurgt, om hvis en stige placeres 5 meter fra midten af hangarens facade. Lad os for nemhedens skyld sætte den ud til højre. Det står der ikke noget om, men det vil være det samme. I hvilket punkt på koordinatsystemet vil den så ramme hangaren? Altså vi går 5 meter ud til siden her, og så placerer vi en stige. En stige er en lige linje. Det forestiller os, at vi har en helt lige stige, vi sætter op. Og vi skal altså læne den op ad hangaren henover her. Den vil jo så lige præcis komme til at ramme hangaren her i et punkt. Det er klart, den kan ikke, når den er en ret linje, kan den ikke ramme flere steder. Når den lige præcis rammer i et punkt og er en ret linje, så ved vi, at den eneste funktion, der gør det, den har et særligt navn. Den håber jeg kan huske. Det er det, vi har arbejdet med på det seneste. Og det er altså den, vi skal finde. Så vi kender altså, at punkten går igennem. Og skal vi finde ud af, hvilket punkt rammer den så her, når det er den her type funktion, og rammer et punkt derude. Bagefter skal vi så finde ud af, hvis der på toppen af hangaren, altså heroppe, hvor y-aksen er, med den her fine lille pil, hvis der heroppe er en antenne, der stikker lige op i luften, hvor langt skal stigen så være igen herovre fra, hvis den stadig står 5 meter fra midten, altså 5 meter ud til den her side, hvor lang skal den så være for at nå herop til? Altså hvor lang er den linje, vi fandt før, hvis vi strækker den op til y-aksen her. Og til sidst, hvis antennen er 1,5 meter høj, altså vi ligger 1,5 meter oven på hangarens højde her, hvor langt fra toppen når stigen så? Det vil altså sige, når vi lægger den hen over der, og op hertil, hvor langt fra toppen af antennen vil stigen så være? Kan vi nå op til toppen her, hvis vi stiller os på toppen af stigen herover? Det er de spørgsmål. God arbejdslyst.